Jeg ved, at da de for nogle tid siden fejrede deres 40-års skuespillerjubilæum, sagde Reumert nogle ting til dem, netop om dette her. Ja. Ja, han var jo så morsom og så... Ja, koket. Om han sagde også nogle ganske alvorlige ting. Se, kære Marie Viby, de er af himlen blevet begavet med et geni, der både menneskeligt og kunstnerisk har særlige udtryk. Og udtryk vi ikke mere er vant til. En blufærdighed i alt, hvad de foretager dem på scenen. Selv når det går vildt og lystigt til, er der altid denne blufærdighed, som er så velgørende og vidunderlig i kunst og navn i vores dage. Ja, det sagde han altså. Men han sagde noget andet, noget morsomt. Han sagde, at det var mig, han havde lært af at filme. Så sagde han altså en masse andre morsomme ting. Ja, for han brød sig jo ikke om at filme. Nej, han kunne ikke fordrage det. Han kunne ikke lide apparaterne. Nej, men han fik jo altså en god instruktion. jeg fortalte dem før, at hvordan Alice og Lau instruerede kort og godt, ikke? Og til Reumert sagde de, det synes jeg var så sødt, at Alice, hun sagde til ham, Reumert, nu altså, herr Reumert, træk med bisserne, ikke sandt? Så skulle han ligesom, skulle tage den nærbillede, og ja, det var jo kommet, der klart, hun så det. Der er lidt med det tage, så skal man altså den væk, så skal man stikke enden ud med halen, træk med bisserne, og det er en nydelig profil. Og det synes jeg var så sødt. Jeg grinede af det meget. Her på det billede her, der er de i en helt privat rolle. Rollen som mor. Ja. Ja. Det er sjovt, det lyder så i tiden, når de siger datter, synes jeg. Jeg har aldrig selv sagt min datter. Men det er hun jo altså. Men det er en husse, vi taler om. Ja, det var jo en skøn og vidunderlig rolle at få tildelt der. Og så er det vel gået mig, kan jeg huske, som så mange andre unge mødre dengang, at man ikke synes man havde tid nok til sin unge, til sit barn. Men det har jo rettet sig. Jeg havde det i hvert fald sådan, det kan jeg da huske. At jeg gjorde det på den måde, at jeg ville have 3 måneder hvert år, hver sommer, hvor jeg ville være sammen med hende. Susse Vold, er det med deres mors indforståelse, de i aften sidder og er skuespillerinde? Det har hun skuespiller aldrig blandet sig i. Hun har hverken rodet mig fra eller til. Jeg ved ikke, hvad hun har tænkt eller håbet, men hun har aldrig forsøgt at tvinge mig i hverken den ene eller den anden retning. Vil det virkelig sige, at I aldrig har snakket om? Jamen, vi har aldrig behøvet at snakke så forfærdeligt meget. Vi har altid på en eller anden måde... Jeg har haft et forhold, som var både af en vis form for gensidig intuition. Jeg har altid vidst, jeg har altid næsten kunne fornemme, hvad hun tænkte og hvad hun mente. Og da jeg var barn, så spurgte jo alle mennesker selvfølgelig, nå, min lille ven, skal du også være skuespillerinde? Og fordi de ramte mig, fordi jeg vidste, at det ville jeg, så blev man jo flov, ikke? Og sagde, nej, jeg skal være sygeplejerske. Jeg har aldrig talt tingene flade eller sådan noget. Jeg har været lykkelig for den afstand og nærhed, vi altid har haft. Men hun var en travl mor, ikke? Jo, absolut. Det var hun. Gudskelov. Men det har heller ikke betydet noget. Nu har jeg ikke altid boet hjemme. Jeg har været 8 år på kostskole. Så jeg er ikke sådan opfødt i teatermiljøet. Men det er jo klart, at når jeg var hjemme på weekend, så... var teateret jo en del af hendes tilværelse og blev også en del af min tilværelse. Og jeg lærte gennem hende altså respekten på teateret, måske for stor respekt, måske. Ja, måske altså lidt for stor respekt. Jeg var meget bange, da jeg startede. Det er jeg stadigvæk altså, men jeg synes, det var noget meget alvorligt.
Jeg har jo altid haft det sådan med mor, at når jeg havde brug for hende som mor, så var hun det. 100%. Og nu senere, når jeg så har brug for hende som rådgiver i mit eget arbejde, så er hun det. Det er et vidunderligt forhold at have, fordi selvfølgelig har jeg brug for en mor stadigvæk, men det er jo pragtfuldt, at jeg har fået en kollega også, som så samtidig er min mor. En imellem glemmer, jeg kan en imellem ikke, kan jeg ikke forstå, når jeg ser på hende, så kan jeg ikke rigtig forstå, hun er min mor, men det er jo vidunderligt at vide, at hun er det. Når de ser hende på scenen, så er hun en fremmed skuespiller. Nej, fordi jeg er altid meget distraheret, når jeg ser hende, fordi jeg bliver så nervøs af den. Når man ser sine egne, så er det vanskeligt at se objektivt på det. Man bliver meget hård i sin dom, fordi man kender hende så godt, og man tænker på virkningen og sådan noget. Er der langt imellem den skuespillerform, deres mor står for, og den, de selv er opdraget i? Det tror jeg ikke. Jeg tror, at det centrale kernen er, det vil altid være det samme. Det vil altid være, at det er altså en menneskelig sandhed, som jeg altid synes, hun har stået for, hvad hun end har gjort, og det tror jeg er evigt. Har de hellere set, at Susse var blevet sygeplejerske? nej. Jeg synes jo, det er så dejligt, at, som hun sagde det, at vi er kolleger, ikke? Det er da dejligt for mig. Ja, selvfølgelig er det måske også været rart, at hun var sygeplejerske. Nej, det er dejligt, at vi kan snakke om tingene, og måske er vi teatermennesker lidt for os selv en gang imellem. Ikke navnlig, hvis vi har sådan noget med nerver på og premiere og sådan noget lignende. Så skal man jo have en bølgelængde. Og som hun også ganske rigtigt sagde, vi behøver ikke sige så meget, fordi vi ved, hvad vi tænker og hvad vi føler, ikke? Hun har nu i det hele taget været meget smart, sådan, også da hun var barn, synes jeg nok med hensyn til at fornemme, fordi hun sagde aldrig ting sådan direkte. Det var mere sådan, hvis hun gerne ville have et stykke chokolade, så spurgte hun mig, kan du vælge blød nukker eller hård nukker? Så var det jo klart, at hun ville gerne have et stykke chokolade. Så. Og sådan har hun været meget, meget sød, også med hensyn til, hvis der var en eller anden hat, måske jeg havde købt, hun synes ikke var så god. Så sagde hun ikke noget om det direkte, hun sagde, er du glad for det? Så kunne jeg godt mærke, at den var ikke så god. Så sådan behøver vi jo altså ikke at sådan lige at slå hinanden i panden direkte. Og ved at sige, at de er glade for, at hun blev skuespillerinde, og så siger de jo i virkeligheden også, at de heller ikke selv har fortrudt, at de gik den lige vej fra rulleskøjterne over balletten. Nej, men hvordan? Det er da egentlig dejligt nu efter over 40 års virke i det. At kunne sige, at ja, hvis nogen kommer og spørger dig, hvad ville du være, hvis du kunne leve det op, så ville jeg nok være det samme. Denne lille person, som de kender så godt, som de har set så tit, slendrer ind ad døren, frem i projektøren, på en lille kort visit, med hat og med skæg, og med støvler og stok, er denne lille mand symbolet på et pjok. En original, med en fuldet plastik, og med en stille, melankolsk barok mimik. Han smutter smil, og hilser for skræft, goddag, og glider i noget, og rejser sig op og børster af, og løfter sin hat, mens han svinger sin stok, og bagfiguren lige fra hatten til hans hæl, der skimter vi alle sammen noget af os selv. Denne lille person, denne kejtede klovn, tager pludselig masken af. Inde fra artisten taler humanisten, kan man den slags ting i dag? Med hat og med skæg, og med støvler og stok, går denne lille mand imod den store flok, der alle som en tænker ensrettet frit.
han holder pludselig hverken retning, kæft og drik. Han skiller sig ud fra hele den store flok en gros. Han afslører frækt sit kosmopolitiske niveau og løfter sin hat, mens han svinger sin stok. En så personlig lille, åbenhjertig mand. Det kan være en farlig ting for verdens største mand. Denne lille person, som i reglen var stum, men tænkte sit privat, taler sådan en stjerne, hvor man hurtigt fjerne navnet fra enhver plakat. Med hat og med skæg og med støvler og stok har denne lille manden nu fået det store fuck. For selvom geni er en realitet, hvis der er menneske bag ved masken, så er det skidt. Man hænger ham ud, man kræver, han gør, som man vil have. Man træder ham ned, han rejser sig op og børster af og pakker sit klunds. Og så siger han, goodbye, så har det store land omsider putt ham nok. Han løfter sin hat og går sin vej og svinger stok.